Okay, nu er det tid til, at vi går ud og laver noget halløjse sammen med Mads. Jeg har aftalt med ham, at vi skal mødes lige om lidt, når jeg har spist eller et eller andet den stil. Og så skal vi bare lave nogle crazy videoer, ikke? What the fuck? Ja, Oliver, grib! Mads, Markus. Wow, det var vildt. Don't do that. Hey. Hey. Look at this fucking shit. Hey. Hey, oh. Okay, nu skal vi hjem, hvor ham der han skal skyde, og så skal vi hente noget navn. Okay, nu smutter vi udenfor igen. Hvor skred vi hen? Vi skred ned til at skride jer. Ja, vi skal lave. Hallo. Okay, vi skal til her. Jeg tror måske... Vi skal lave en prank, så vi ikke med til det. Jo. Nå, en eller anden slags prank. Og nu er Stjold Mars, der skal have mig. Hey, okay. Mama, I love you. Okay, den prank laver vi helt for, hvad den er prank. Okay, så skifter vi til den. Okay, så nu har vi tænkt mig, så hvor er vi kan til andre folk, og så gør vi sådan... Nej! Hey, jeg er sammen... Nå, du forstår godt, hvad jeg mener. Hej, mormor. Hvad er det? Har du savnet mig? Det er ikke mormor. Har du ikke savnet mig? Oh, shit. Hvad så? Fuck EA. Shoot me, shabab. Her tager EA så... Oh, shit, der er 4%. Jamen, vi ses! Okay, så nu har jeg lige været ude et par timer med drengene. Jeg skal til hjem og redigere den. Så skal jeg til at redigere den her video. Og så... I morgen, der er det jo mandag. Der har vi jo fri. Så der tænker jeg måske også på at være lidt sammen med drengene og sådan noget. Hvem ved. Måske sammen med dem, måske ikke. Så vi ses i morgen. Hør!